Klokken er 20, det er mandag den 6. november, og TV Ishøj er i gang. Vi har i aften to større indslag på programmet. Det er spot på kulturen og koncert med den lokale rockgruppe ACT, men først nogle meddelelser. Ishøj Bibliotek viser teater for de 3-9-årige. Det er Kaskadeteater, der opfører Bedstemors Klædeskab. Forestillingen finder sted onsdag den 8. november i Ishøj Centersal. Og gratis billetter kan fås på Ishøj Bibliotek. For dem med trang til Beethoven, Debussy og Prokofjev arrangerer Ishøj Musikforening klaverkoncert med den anerkendte amerikaner Norman Krieger. Koncerten finder sted tirsdag den 7. november kl. 20 i Ishøj Centersal. Billetter kan købes hos Ishøj Musikskole eller ved indgangen. Onsdag den 15. november har ungdomsskolen inviteret mesterhakkeren Søren Gericke til at fortælle om julen 1995. Poul Erik, hvorfor har I inviteret Søren Gericke til så pysenysset et emne, som at fortælle om julen? Jeg synes, det er skægt, du siger pysenysset, fordi sådan betragter jeg det slet ikke. Altså, vi har inviteret ham, fordi at vi synes, han er sjov, og fordi han er sprudlende. Og jeg er sikker på, at de der knive og gafler og ord og så videre, han har med op i, eller med nede i mødestedet, at det er ikke sporpysenysset, han kaster rundt med dem. Han kommer for at fortælle os om sund mad, og det vil han garnere med sit totalt uforståelige sprog. Og jeg ved ikke, om de unge mennesker overhovedet vil kunne forstå ham, men alene hans fremtrædelsesform, tror jeg, at de unge mennesker vil synes om. Når I tager det emne op, er det så, fordi I har en erfaring eller et indtryk af, at de unge faktisk spiser for usundt? Ja, det er ikke kun fordi, at vi tror, at de spiser usundt, men det er lige så meget fordi, at vi godt vil give de unge mennesker en god oplevelse og en sjov oplevelse. Vi tror egentlig, at mange af dem spiser usundt, chips og så videre. Jeg vil egentlig næsten tro, at Søren Gericke, hvis han skal give et godt råd, det er, at chips, der er lavet ordentligt, det vil han som sikkert godt kunne acceptere. Jeg har engang hørt, at Søren Gericke taler som et spil kort, man har tabt på gulvet. Tror du, det er en form, der tiltaler de unge? Altså, da vi var ude på skolen og fortalte om, at vi skulle have ham her i løbet af efteråret, der fortalte vi, at det var ham med det mesterhakket op fra Bilkas reklamer og sådan noget. Og der jublede de unge mennesker, og i hvert fald gav udtryk for, at det var en smadret god idé. Så jeg tror egentlig, hans måde at fremstå på, den kan de godt lide, ja. Det er i orden. Det kan være, vi kigger forbi. Jamen, det vil vi meget gerne have, I gør. Børnenes forældre må også meget gerne komme forbi. Så det ville da være dejligt. Ja, det kan jo sikkert blive meget muntert.